Jeg vil tale om noget, der er baseret på den her artikel, som jeg har skrevet sammen med en i Cambridge. Den er 120 sider, I kan se overskrifterne her. Og hvis der er nogen, der sidder og håber på, at en gennemgang, så jeg har omkring 10 sekunder per side. Hvis der er nogen, der sidder og håber på, at det var det, der skulle ske, så må jeg desværre skuffe jer. Det er nok ikke helt realistisk. Hvordan kommer jeg videre her? Ja, så det er baseret på det her, men 120 sider er nok ikke så realistisk. Jeg vil forsøge at forklare nærmere lidt, hvad er matematisk forskning, og lidt i retning af, hvad er det for nogle spørgsmål, vi studerer her. Jeg vil forsøge at forklare det her ord, som man ikke kan se. Det er det, der hedder mangfoldighed, og et par af de andre ord. Men sådan ser en matematisk artikel ud, hvis jeg aldrig har set den før. Det er også godt for mig, at der er mange, der ikke ved, hvad det egentlig vil sige at forske matematik. Så det havde jeg tænkt mig at starte med at sige lidt om. For at det skulle være pædagogisk, har jeg fundet min indre Jørgen Klevin frem. Hvis der er nogen af jer, der er matematikere, har I nok været i den her situation. Det er nogle af mine familiemedlemmer eller noget lignende derover, og det er mig. Og jeg bliver altid lidt frustreret og måske lidt irriteret, når det her sker. Men det er faktisk nok mest på grund af det tonefald, det bliver sagt i. Så hvis I så artiklen før, den måde vi kommunikerer på, det er med vores tidsskrifter, ligesom alle de andre videnskaber. Og de tre vigtige begreber, det er definition, sætning hedder det på dansk, og bevis. Bare lige for at I kan se, hvordan det ser ud. Der er en sætning, som man ikke kan forstå, hvis ikke man er matematiker, er en definition. Beviserne, det er så resten af artiklen. Det er det, der i de andre naturvidenskaber i hvert fald, det er nok dem, vi mest sammenligner os med. Det, vi har i stedet for eksperimenter, det er beviser. Så hvis vi skal overbevise hinanden, om vi har ret, så vil man så skrive bevis ned, som godt kan være 120 sider. Det er ikke så velegnet til populære foredrag. Men der er nogle andre ting, som vi ikke plejer at skrive ned altid, men som mere noget, vi snakker med hinanden om, nemlig de idéer, der går ind, der går, ligger bag ved de her definitioner og sætninger. Og også lidt vagt begreb, struktur. Nogle gange dukker der noget struktur op. Så den her, det skulle være en sky, fordi det er lidt mere tåget begreb. Så tilbage til billedet. Ligninger. Jeg var faktisk lidt misundelig, da det blev sagt før, at kemoterapi, det vil I alle sammen være. Der er ikke så mange ting, jeg kan sige, at det vil I alle sammen være, men jeg tror faktisk, at ligning, det er et af dem. Og det er faktisk et udmærket udgangspunkt for at forklare, hvad en mangfoldighed er. Men inden vi kommer dertil, så har I måske set ligning på den her form. En anden grads ligning. Og i hvert fald de af jer, der er gymnasieelever, der har formålet måske været at løse den. Så den ligning har løsningerne 1 og 3. Hvis man sætter, det betyder, at hvis man sætter 1 og 3 ind, så er ligningen sand, og det er de eneste to løsninger. Lidt mere indviklet hernede, i hvert fald er svaret mere indviklet. Så det er en ligning med en ubekendt. To ligninger med to ubekendte, så det betyder, hvordan løser man samtidig de der to, hvilket par x, y opfylder både den der ligning og den der. Og igen er det ikke særlig svært at vise dig, at de der to, hvis man sætter 1 i anden plus minus 1 i anden, det giver 2, summen af de to er 0. Og det er heller ikke så svært at vise, at der ikke er andre. Så det der forkerte tonefald, det antyder lidt, at når jeg nu har været matematiker, eller det er i hvert fald sådan, jeg fortolker det, når jeg nu har været matematiker 20 år, så er jeg nok kommet helt op til 100 ligninger med 100 ubekendte. Men allerede, hvis man nu ikke sætter de to tal til at være lige med hinanden, hvis man nu har en ligning og to ubekendte, så sker der noget nyt. Det giver ikke længere mening at spørge om, hvordan løser man den ligning, for eksempel den her x i anden plus y i anden lige med 1. Har I måske set før, det er ligningen for en cirkel. Man kan selvfølgelig ikke spørge, hvad er løsningen, fordi der er uendelig mange løsninger. Et hvert punkt på den cirkel er en løsning. Så man bliver nødt til, hvis man vil sige andet end, der er uendelig mange løsninger, bliver man nødt til at stille nogle bedre spørgsmål. Så man kan spørge om, er der nogle kvalitative egenskaber ved mængden af løsninger? Er der noget struktur? Så hvad kunne det være for noget struktur? Ja, inden vi kommer så langt, lad os se på nogle flere eksempler. Den her ligning så vi lige der. Her er indsat et 4-tal, 4 gange x i anden, så ligner det også lidt en cirkel på nær, den er blevet presset lidt flad.
Den her ligning ser lidt mere kompliceret ud, og der er også noget kvalitativt anderledes. Den er ikke bare presset flad, der er lige pludselig blevet to dele. Den her kunne måske godt ligne den her op, men kvalitativt er der noget anderledes. Den er sammenhængende, men så er der kommet sådan et underligt knæk der. Jeg tegner der i hånden, man kan selvfølgelig plotte ind på en computer og få nogle bedre billeder, men det er alligevel kvalitative ting, så det er ikke så vigtigt, om det er 100% præcist. Ja, det må jeg skrive ned her. B, det var den her op. Den er ikke sammenhængende, det var noget kvalitativt, der er anderledes. D har det, jeg kalder det knæk, men kalder det til den singularitet. Hvorimod de her to, de er ikke ens, men de er alligevel ret ens. Den ene er bare en fladtrykt udgave af den anden. Ja, desværre bliver vi nødt til at holde os til idéerne. Der vil jeg ikke skrive ned, hvad den præcise definition er, hverken sammenhængende eller singularitet. Men det er forhåbentlig nogenlunde klart, at der er, hvad der er, jeg mener, i hvert fald i eksemplerne. Så det, der hedder en mangfoldighed, det vigtige, det er det med, at der ikke er nogen singulariteter. Der skal også være begrænset. Alle de fire eksempler, jeg havde, jeg kunne ligesom tegne det på et endeligt stykke papir. Der var ikke nogen punkter, hvor x og y-koordinaterne var større end 100, for eksempel. Hvis den har de to egenskaber, en ligning i to ubekendte, så er det det, der hedder en endimensional mangfoldighed. Hvis hver en ligning i tre ubekendte, så får man, så skal stadigvæk opfylde nogle ting, så får man en todimensional mangfoldighed. Man har tre frihedsgrader, og man putter en restriktion på, så er der ligesom to frihedsgrader tilbage. Det er det, der er filosofien. Jeg giver et eksempel her. Det er ikke så vigtigt, hvad der egentlig står, men den løsningsmængden kan man så tegne i tre dimensioner. Det er en torus, eller en badering, eller nu om dagen plejer man at kalde en donut, men altså, det er badering er egentlig bedre, fordi det er kun overfladen, det er ikke det indre, hvis man tegner mængden af løsninger til den ligning. Så kan man tage tre ligninger og syv ubekendte, så vil man have ligesom fire frihedsgrader tilbage, og så videre. Og det er forhåbentlig klart, at man kan ikke blive ved med bare at tegne dem her og sige, den der hænger sammen, og den der gør ikke. På det her tidspunkt er det ret, håber jeg, klart, at man får brug for lidt mere præcise definitioner. Men ja, det kommer vi så ikke til. Lad os gå tilbage til det med de to, der var ret ens. Så de er jo ikke ens i den forstand, der er ikke lighed. Altså, det er ikke de samme løsninger til den ligning som den der. Men man kan alligevel oversætte frem og tilbage. Hvis man har en løsning der, kan man gange x-koordinaten med 2 og få en løsning derover. Og hvis man har en løsning der, kan man dividere den med 2 og få en derover. Så det, ja, det er det, vi kalder ekvivalens. Det er ekvivalente problemer, eller hvor det hører til det begreb, der hedder isomorfi. Det leder videre til et spørgsmål, der går igen i hele matematik. Klassifikation. Hvis vi nu siger, at de her de er ret ens, de er i hvert fald nogenlunde lige svære at løse. Der var nogle af de andre, der var lidt anderledes den her år. Det var den samme, som jeg havde før. Den er ikke sammenhængende. Man kunne også have, jeg har ikke skrevet en ligning ned, men det kunne man gøre. Man kunne også have en, hvor der ligesom var tre dele, fire dele osv. Det ville alle sammen være endimensionale mangfoldigheder. Ordet klassifikation betyder, at man skriver en liste af dem alle sammen op til, hvad man nu bestemmer sig for at regne ens. Så det vil være en sætning, hvis man lige skriver den lidt mere præcist. En hver endimensional mangfoldighed er isomorf til netop en i den liste. Den jeg havde før. Der var en cirkel, to cirkler, tre cirkler, fire cirkler. Og det er så en uendelig liste, men det gør ikke så meget. Og det vil være det er klassifikationssætningen for endimensionale mangfoldigheder. Det er, hvad skal man sige, klassisk. Men man kan stille det samme spørgsmål for højere dimensionale mangfoldigheder, hvis jeg har for eksempel tre ligninger i syv ubekendte. Hvor mange er der op til isomorfi? Det er generelt et svært spørgsmål, og man kan ikke besvare det i den generalitet. Man bliver nødt til at putte flere hypoteser, udover bare det med ikke singulær. Det er nu ikke det, min forskning har handlet om. Det har handlet om det her symmetribegreb. Det er i hvert fald det, som den artikel handlede om. Jeg sagde, at man kunne oversætte mellem de to ligninger, x i anden plus y i anden lige med 1, og den anden her, ved at gange x-koordinaten med 2, eller hvis man går den anden vej, dividere.
Jeg kunne lige så godt have ganget x-koordinaten med 2, og så byttet om på de to koordinater. Det vil også give en oversættelse mellem de to. Eller jeg kunne sætte et fortegn, eller faktisk uendelig mange muligheder for, hvordan jeg kan oversætte mellem de to. Årsagen til, at der er uendelig mange, er, at cirklen har symmetrier. Jeg kunne for eksempel tage den her ligning, og så kunne jeg rotere med en eller anden vinkel. Så det har jeg skrevet her. En symmetri, det er så fra cirklen til sig selv. Rotation med 90 grader mod uret i koordinater, sætter man x, y til minus y, x. Det vil være en symmetri af cirklen. Men der er mange andre, for eksempel den, jeg har skrevet der. Jeg har forsøgt at tegne, hvad den gør. Den fastholder de to punkter her. Altså, de bliver, hvor de er. Heroppe flytter den lidt til højre, hernede flytter den lidt til venstre. Flytter mest i midten, og så flytter den mindre og mindre ind til det, der bliver et stationært punkt. Og man kan skrive lige så mange, det skal være, man kan, hvis man lige ved, hvordan man gør. Så det er også en uendelig mængde. Har den noget struktur? Jeg vil kunne starte med at kalde den G, så jeg ikke jeg skulle sige mængden af symmetrier hele tiden. Den har en vigtig struktur, nemlig hvis jeg har to symmetrier, så kan man sætte dem sammen. Så en symmetri, det er en afbildning eller en transformation fra cirklen til sig selv. Så hvis jeg har to af dem, kan jeg bruge først den ene og derefter den anden. Så F, bolle G, tror jeg det hedder på dansk. Det er en lille cirkel. Det betyder, brug først den ene symmetri, derefter den anden. Så det er en operation, der tager to symmetrier og giver mig en ny, som typisk ikke vil være nogen af dem, jeg startede med. Så det er i hvert fald en måde. Hvis jeg vil lave en tredje, der ikke var på den her liste, kunne jeg tage sammensætning af de to der, så vil jeg få en tredje. Eller jeg kunne sammensætte en af dem med sig selv. Hvis jeg roterer to gange 90 grader mod uret, så roterer jeg 180 grader. Hvis jeg gør det fire gange i alt, er jeg kommet tilbage til, hvor jeg startede. Og så videre. Det er en vigtig struktur, og når en uendelig mængde har noget struktur, så er det altid en god idé at studere, hvad det nu er for en struktur. Så opfylder den noget? Ja, det gør den faktisk. Den opfylder noget, der måske er så oplagt, som man ikke lige vil lægge mærke til det. Den opfylder det, der hedder den associative lov. Måske skulle jeg starte hernede. Hvis I har hørt om det før, så har I måske hørt om det i forbindelse med addition eller multiplikation. Addition er en operation, der tager to tal og giver et nyt tal. Hvis jeg har tre tal, så er det lige meget, om jeg først lægger de to første sammen, og derefter lægger det tredje til, eller om jeg først lægger det andet og det tredje sammen, og derefter lægger det første til. Det er den associative lov, lignende for multiplikation. Den her nye operation, som vi lige har opdaget på mængden af symmetrier, opfylder en lignende lov. Hvis jeg har tre symmetrier, så er det lige meget, om jeg sammensætter først de to sidste, og derefter den første, eller de to første, og derefter den sidste. Så det var da meget interessant. Sammensætning af symmetrier af en cirkel, addition af tal, multiplikation af tal, de har noget til fælles. Altså, de er alle sammen mængder, men og de kommer alle sammen udstyret med en måde at tage to ting og give en tredje, som opfylder den associative lov. Opfylder også andre ting, men lad mig nu bare fokusere på den associative lov. Så når de nu har nogle ting til fælles, kunne man så spørge om, er der en mere direkte sammenhæng? Kan man ligesom, er det betyder de reelle tal? Bare for at være mere specifik om, hvilke tal jeg taler om. Det er tallene på en tallinje. Er der en måde at komme fra tallene til symmetrierne af en cirkel? Med det, der hedder en homomorfi. Jeg vil lige blive enige om, at plus har nogle fælles egenskaber med sammensætning. Så er der en måde at komme fra de reelle tal til symmetrierne af en cirkel, som er kompatibel med de to operationer. Så kan vi associere til et tal en symmetri på en måde, sådan så den symmetri, vi associerer til en sum af to tal, er sammensætningen af de to symmetrier, vi associerer til de to tal. Hvis jeg ellers er fuldt ordentligt med, så har I måske set, at en mulighed vil være til tallet A og associere rotationen med vinklen A. Hvis man først roterer med vinklen A, derefter med vinklen B, så får man rotation med vinklen A plus B. Det er alt, hvad den her ligning siger.
Så spørgsmålet er, findes der andre måder at gøre det på, udover at associere den her rotation? ja, det gør der. Ja, det er der ikke nogen flere slides med, men det er fordi, det er i virkeligheden ikke så interessant. Er den årsag, at der er lidt for mange, og mængden af måder at gøre det på, har ikke nogen særlig interessant struktur. I hvert fald ikke så interessant for en matematiker, som det modsatte spørgsmål. Er der en måde at gå den anden vej på? Kan vi associere et tal til en symmetri af en cirkel? Se nu. Det er den vej, vi lige snakker om nu, som jeg påstår ikke er så interessant for mig i hvert fald. Hvis vi nu går den anden vej, g det var mængden af symmetrier, kan vi associere et tal til hver symmetri. Så opgaven er at knytte til hver symmetri et tal, sådan så det tal, jeg knytter til en sammensætning, er summen af de to tal, jeg knytter til hver symmetrierne. Og der er i hvert fald en måde, man kan knytte tallet 0 til hver eneste symmetri. Det er det, vi kalder den trivielle løsning. Mange spørgsmål har ligesom trivielle svar, og typisk vil man så spørge om, hvad er de ikke-trivielle svar. Så hvis man knytter tallet 0 til enhver symmetri, så det, der skal være opfyldt, det er, at 0 er lige med 0 plus 0. Så det er selvfølgelig rigtigt. Hvis man nu spørger, findes der andre? Ja, det kan man ikke lige svare på, altså selvom man har taget en kandidatgrad i matematik, medmindre man lige har skrevet speciale om det her spørgsmål. Men det er så en sætning, og det kan man ikke. Der er ikke andre måder at knytte et tal til en symmetri. Så den her egenskab hedder, som sagt, homomorfi. Så der findes ikke andre homomorfier fra G til R, udover den trivielle. Nu er vi snart færdige. Nu kan jeg sige en lille smule om, at vi er ikke så langt fra det spørgsmål, der bliver studeret i den artikel, jeg lige viste jer. Nemlig det sidste spørgsmål her om at associere tal til symmetrier af mangfoldigheder på en måde, der altså sender sammensætning til addition. Ja, som sagt er det ikke nogen nem sætning det her, men det er nu ikke noget, jeg har bevist, og det er heller ikke, så vidt jeg husker, det også bevist før jeg blev født. Men nu kan man jo generalisere til, nu har jeg jo kun snakket om cirklen, og jeg fortalte jer, der var også mangfoldigheder af mange andre dimensioner. Så man kunne stille det samme spørgsmål, hvis jeg nu har en anden mangfoldighed, så har den også en gruppe af symmetrier, og jeg kunne spørge, hvilke måder er der knyttet et tal på. På hvor mange måder kan jeg knytte et tal til hver symmetri? Man kan erstatte de her reelle tal med noget andet. Det er ikke tid til at komme ind på, men der er noget, der hedder karakteristisk klasse, som er en generalisation af det her homomorfibegreb, og det er det, som artiklen handler om. Så til sidst, det er jo, hvordan man kommer fra ligninger til mangfoldigheder. Man kunne måske sige, måske skulle jeg have sagt lidt om, hvorfor skulle man nu studere ligninger. Jamen, det er jo, det ved jeg ikke, om jeg vil sige så meget om. Folk siger tit, at matematik, det er det sprog, som andre videnskaber bliver skrevet i, og altså, hvis I læser om Newtons tyngdelov, eller finansiering, eller hvad ved jeg, så er der mange lovmæssigheder i andre videnskaber, der kun kan formuleres med matematiske eller med ligninger, så det er jo i hvert fald et ret centralt begreb. Så til sidst så siger jeg tak for opmærksomheden.